slap væk for det klamme rallemonster. Oh my god. Det var mega sygt. Hvad må jeg skal lave? Jeg kunne da... Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Hvad fanden? Oh my god! Heldigvis har den ikke så meget energi. Det har jeg hørt. Den er pænt hurtig. Den er der. My god.